Blokmarts dag 14. Så er jeg sgu kørt til Vojens. Men det er sådan set også kun, fordi det ligger sådan lige på vej af motorvejen, på vej til Tønder, hvor jeg skal ned og fejre fødselsdag med min mor nu her senere i dag. Så, men jeg tænkte lige, at vi kigge ind forbi. Der er godt fyldt på parkeringspladsen her, og Jysk Vintertur, 5. afdeling, er i gang. Og vi går lige op og kigger på hul 1. Med de røde kejler rundt omkring. Hul 4, der er det også sådan, at det er uanset hvilket team man spiller fra, kaster man out of bounds på sit drive, rykker man i dropzonen, den ligger over ved kurven, også markeret med de røde kejler. Ellers så er der ikke noget ud over det almindelige layout, og ellers på gul tee, der er opdateret banekort til de enkelte huller, og caddybogen er også opdateret. Der er CTP på hul 4 og hul 8, og det er en stor pulje, alle mod alle. Spiller I andre hvide tee, eller hvad? Ja. Skal jeg ikke bare hoppe på den også, eller hvad? Ej, spiller du bare gul, det passer. Ja, altså, okay. Så kaster de bare først, og så går I frem, og så spiller du der. Der står forskel på gul og hvid herude. Der er kæmpe stor forskel. Vi ses i morgen.